Kan I kende bukserne og stedet? Velkommen til Two Stroke Edition 2.0. Eller faktisk ikke, fordi det er stadigvæk død med YouTube, men jeg har overtaget deres. Jeg har i hvert fald indstillet sådan, ikke? Så nu mangler jeg bare lige lave noget død, mand. Jeg har indstillet vario, kobling, karburator, alt det der. Den gik sådan cirka som en pose lort. Nu går den godt, nu er det bare ligesom, den ikke kan slukke igen. Altså det er så hvad det er, den kører der i det mindste. Ja. Nu er det bare lidt død, mand, der skal lave. Så jeg har sagt til Knejden, han må pille alle skjolder af, det magter jeg ikke. Så længe jeg kan nøjes med at lave en enkelt ledning, så er jeg glad. Ja, men der har vi endnu en Aprilia. Fordi hvad er bedre end en Aprilia, det er 2 Aprilia. Bare med en Piaggio-motor, fordi det er jo selvfølgelig meget bedre. Det er det eneste rigtige for at sige det. Og der ligger en baglygte her, som jeg var ved at lave. Og jeg købte en 2-ben kontakt på Temu, som jeg brændte af. Og det er derfor baglygten ligger der. Så ja, jeg skal lige have købt en ny kontakt, og så lade være med at brænde den af. Det viser sig så, at der er åbenbart en begrænsning på, hvor mange volt sådan en kan tage. Det kunne jeg nok også have sagt mig selv, men altså, ja. Stor bremseskive, fordi det er vigtigt at kunne stoppe igen, tror jeg. Stor køler, fordi det skal køles, og ja, folk ved nok allerede, hvad der skal på. Det bliver too fast. Too fast billede. Det er derfor, det er matchende skjolde, som er ret grimme lige nu. Men jeg skal bare se, hvordan det ser ud, så det er bare lige malet. Jeg har overvejet at få dem autolakeret. Og fælde. Det er heller ikke særlig kun malet, men det er bare lige 1.0. Med nogle klistermærker, fordi det er pyntet. Sort-hvid, altså. Hvis man har set nogle af mine kanaler før, så ved man, at jeg har ingen imagination overhovedet. Det er sort-hvid. Ej, jeg har gjort det godt med den her. Der er blå. Der er blå på, der er blå detaljer. Okay. Ja. Så det skal nok blive godt. Men ja. Aprilia. Der er gang i Aprilia-bæksten, så meget kan jeg det. Altså, what the fuck? Så er det tilbage til den knippede Sonic. Hold kæft. Den er sgu. Altså, jeg ved ikke rigtigt, fordi halvdelen af de her fucking skruer her, de har ikke engang fat i noget. Skal du nok lave sådan et flip? Jamen, den her, den for Vil du høre noget sjovt? Da jeg skilte mine Aprilia, der var alle de originale skruer, det er der ikke. helvede. Det er fucking sejt, du kan få sådan en metallic, sådan en rejl, eller en... Hvorfor 2 fucking skiver? Bødemands virker. Magne bliver ved med at problemer med, at han så begynder at gange på borg. Prøv at tænke, at der kommer sådan en togtank, der er 80, og der er lort, der er forbundet. Så er der POV af 29 ned ad bakke. TikTok sådan lige her. Yes. Jeg ved ikke om jeg kan det. Det er en TikTok lige her. Og så har vi TikTok på ham her. Og TikTok på den der knipkasse lige her. Jeg tænker, at jeg kører foran.
andre? Det ved jeg ikke. Vi bare kører dem til Godfreds arbejde. Godfreds familie. Ja, okay. Uden bagbrand. Okay, men hvor er I? Okay, så kommer... Vi kommer lige derhen. Nej. Status er, at sådan i stykker igen. Så der rammer sådan 80, så rører jeg bare en kølerslange af, så der er væske ud overalt. Vi er nede bag den blå bro. Eksploderede bare med kølerne. Filmer du stadig ikke? Ja, Det er det fucking godt punkt. Jeg ved ikke om... ja selvfølgelig. Hvis du skulle have set mig, ikke? Det røg ud over alt. Jeg fik det hele vejen op ad nakken. Den har nok Nej, bare men skudt det var en af ikke, slangerne. det var ikke sådan bare så. Det var sådan, det begyndte bare. Den har nok skudt en af slangerne. Ja, men Den har jo fordi stået drøbet i forvejen. ja, da vi Så jeg kørte, ved ikke, om der er hul et sted. da en kørte foran mig, ikke? Så kunne jeg bare se sådan en lang, jeg troede det var benzin eller sådan noget. Og så min forskærm, jeg ved ikke, om den skal af. Hvor er det, den har skudt en slange? Det ved vi ikke. Det var da en alternativ måde at gøre det på. Den er så den har kommet vand over din tændskole, og så blev lige bare blive til det. Så ifølge Thijs og Magne, så når der kommer vand på sådan noget, så får en halv Okay, vi skal nok også lige have det her af. kræfter. Der er ikke nogen, der lige har en stjerneskruetrækker på sig. Hallo? Så bliver det lige Skal vi tørret af. lige nu? Miljøkontrol. Ja. Så har vi det. Ja. Jeg ved det ikke.
Det kan det godt rive. Det er ikke skjolden også. Det var skjolden, der slukkede den. Var det? Ja, Nå. jeg kan godt hænge i den. Autosluk. Jeg skal lige have fundet ud af, hvor den skal. Mangler at blive spændt henne. Nej, det er fordi det kommer den der med til det. Hvordan fanden er du på køreknæ? Du skal ikke styre, lort. Hvad fuck er det der? Er den for vild eller hvad? Hvad kører den? S. Hvad? S. Ved du ikke det? Nej. Hvorfor du ikke fået den mål? Fordi jeg har faktisk lige fået den ud at køre i dag. Du skal bare gøre det på din mobil.